Men jeg laver den alligevel. Så jeg skal simpelthen lave en fremlægning her, og den skal være på 5 minutter. Eller det skal den ikke, men det må den maks være. Så det jeg simpelthen kommer til at fortælle her, det er mine 3 yndlingsfag. Og 10 lige stille, ikke? Det tror jeg er lidt klogt, for det er faktisk mig, der filmer, ikke? Klip det! Jeg optager ligesom! Det er fordi, jeg klipper lige det. Ja, jeg elsker svømning, for jeg elsker at svømme, jeg elsker vand, det er faktisk min yndlingsdrik, det vand. Perfekt for mig. Og min livret er, det siger jeg ikke. Men det er fordi, at jeg kan også godt lide håndværk og design, det synes jeg også er mega fedt. For jeg elsker at save og sådan lidt, det synes jeg er rigtig sjovt. Jeg klipper det lige. Jeg elsker også at spille på guitar, det kan jeg ret godt lide. Og det lyder lidt mærkeligt, morfar. Men jeg ønsker mig en guitar. Og jeg ved ikke, at jeg har sagt, at jeg ikke kan lide musik. Men jeg kan godt lide guitar. Så goodbye, jeg klipper det lige i virkelig lang tid. Min telefon går sikkert død lige om lidt, så hej hej.